Du kan gerne nå det nu. Okay. Havde du ikke et game? Jeg har to. Hvad er det, man skal gøre det med? Hvordan dør du i første game, du tager? Du er så god. Jeg skal ind og botte det. Mor siger jo. Altså, nu kæft, jeg kunne ikke høre det der. Nice! I sidder og skrik. Nej, fordi jeg kan ikke spille nu. Jeg skal ind og botte sangen. Jeg siger noget på din stream, så du bliver bandet. Nej, jeg bliver ikke bandet. Men du kan sige det. Jeg bøder lige på det, hvor I sidder fuld i skrig. Yes. Yes, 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 yes. Yes, jeg er så glad. Ja, mor er død på det, altså. Du skal dræbe det selv. Bastion. Jeg skal ind og botte derefter. Sange. Hvis du går ind og botte mig, spiller jeg ikke ind og botte. Okay. Så jeg kan så ikke ind og botte det. Jeg ved, det kommer til at spille mig. Okay, sig mig også på den. Hvor skal du gå ind og botte mig så? Jeg vil gerne ind og se dig bare spille. Det er hyggeligt. Nej, lad være med det. Jeg er så fyrt på det. Hvad er du dum? Hvorfor? Jeg spiller fuck dårligt. Jeg kan ikke ramme det, som du sidder og løber ind i boksen med en shotgun ude. Og så... Fyrkøren bare skyder mig, og så står bare stille. Altså, ja, det skal jeg jo ind og se. Kan botten fucking rykke sig lidt? Ej. Jeg fandt mig også prime i dag, så. Mor, du skal dræbe dig selv, faktisk. Hvem? Ja, dig. Spurgt. Åh. Perfekt. Men hvordan døde du? Der var en, der hakket ind bag. Nice! Og jeg kunne ikke høre det. Og 125 sekunder, hvad fanden snakker du om? Hvordan skal Sangel ikke fucking finde ud af at kigge? Hvordan er den så dårlig, Sangel? Ej, du er virkelig ringe. Majs, ikke spiller ham, please. Nej, han spiller ikke med mig, hvis jeg gør en abot om. Jeg gør en abot om, så... I guess, jeg er lykken for dude. Har du set Mungler med Savage klippet? Nej, hvad? Hvorfor ligger der bare en lille gatekeeper? Okay, han snakker jo bare om fucking... Om hvad? Han snakker bare om risk-klippet. Nå. Nå, jeg okay. Selv har det set det. Alle har jo set det. Jeg døde også. Tryk op. Psych! Du ved godt, Golden ikke dør. Jeg tager en lille pump. Jeg føler, jeg er prime hvis i dag. Hvis du dør noget, så kan du godt nå det, også det. Hva? Jo, jo. Så skal jeg bare vinde med 20. Jeg kvælder faktisk ikke. Altså, jeg når ikke at spille med Elise nu, på grund af... Nice! Nice! Jeg er glad for, at du kommer til at spille med Elise. Jeg håber, du vinder game med Elise. Tror du ikke, jeg kan? Spiser du lunch i? Ja. Det... I don't like my cheese trippy, bro. Ja. Nej, spurgte dig. Ja, han gør. Kør lige, man lige spurgte dig. Chop ham! 100! Skal sejsangen så god? Yes, jeg bare bliver ham, der sviler nu. Han sviler det igen. Jeg bare bliver ham, der tweeter med den her. Bevis? Nej, ham der har the famous tweet. Drop jeg lige. Hvem er det? Tysker. Nej, så er ikke nogen spot. Lad du chatten? Nej. Hvorfor? Jeg burde have været grillet, hvis det ikke var for sangel. Jeg har strat, fordi jeg tror, at det er så på, at du kan ikke lave den chat. Du kan ikke
Savner bare dengang, hvor meget jeg ikke kan kaste en crashpad. Hvor jeg ikke kan kaste en crashpad, jo. Nå, den var det fuld med ikke solpladser. Cap, cap, cap. Den ved jeg ikke, klart tid. Hvad? Cap, cap, hvad snakker du? Vi var skop. Du var cap, cap, cap. Det er rigtigt, at du har mælket alle mig, den er ikke også. Top 8. Mors, han har mælket alle mine. Han sagde til mig, at du har mælket alle. Ja. Jeg var ikke lukket den. I alle sammen? Ja, alle. Nej. Jeg har ikke spillet alle. Okay. Sådan, jeg har alle dem vi har spillet værst, jo. Jeg har spillet værst i dem alle. Men jeg har ikke mælket. Jo. Det er simpelthen lige den første, der mælkede jeg. Okay, finals. Jeg mælkede jeg ikke. Nå, okay. I guess jeg blankede. Så tal om en fight, hvor han blankede eller ramte, eller missede. Det var finals. Jeg blankede. Hvor han gør op og misser, og det var det mest spændende af det. Og så siger han, at han blinkede. Det er det. Nå, han var et liv. Men døde du dem, du ved det. Ja, han missede. Jeg blinkede ham. Han missede. Først. Men hvad med så anden? Anden? Det, jeg brugte en pump. Det er kun derfor, hvor han er mig, så sad min gik i det. Nej, ja, fordi han døde så fall damage. Han døde så fall damage for det. Så jeg blev nødt til at reboot ham. Døde sgu til fall damage. Okay, så jeg døde ikke til fall damage. Jeg gælder, du ikke døde til fall damage. Jeg er ikke ved til Peter, men der var... Tudix-spil. Så hvor du kom nummer 43, det var den mest OP-spil nogensinde. Ja. Og vi døde endda to gange overfor. Jo, I var! Altså, hvad fuck siger du? Jo, I var så til. Altså, hvad kører jeg på? Var I jo? Hvor stiv de for? Men selv har man den bedste. Han er... Hvordan døde vi så efter fucking... 5 minutter med 2 kills, det ligger nede. Så I var triplekon? Det var fedt, har de. Ja, kun én gang, var én. Det er kun én gang, altså. Nej, men... Det er i dag, det er sangeniveau. Så er det fuld prime. Nå, jeg glæder mig, jeg så synes, at du må sådan skide til fuck. Er du dumt? Ej. The fuck? Hvad er det? Holy fuck. Jeg synes, du skulle være hydrated. Hvad? Du skulle være hydrated. Hvad? Hydra? Hydrated. Nej. Måste. Jeg kan ikke magte det her, jeg mener. Okay. Hvad er det, vi skal gøre ved det? Men jeg ved ikke, hvad du... Nej, jeg kommer ikke an til at sige det. Det behøver ikke. Det må jeg blive noget med at have dit ego. I guess Rafkin ikke er taget i 3. zone. Vi har et video. Okay. Folk spiller tørt. Nice. Hvor meget er gøl? 135. Er du blevet 18 kvalder? Hvad? Er du blevet 18 kvalder? Nej. Jeg har fundet den mest clean combo. Det der yes. Sinus. Okay. Jeg elsker, nice, når det ikke kommer. Nice, bare game. Let's fucking go. Aldrig tage lort igen i jer.
Verona. Så var der bare Moses og Buck overalt. Ej, det spot ikke blevet taget endnu. Det er hjem. Ja. Hvorfor er jeg ikke om? Hvad er du? Goat. 183. Hvad skal det stå? Jeg gav 183. Jeg kender ingen 83. Hvad snakker om mig, og så er der nogen, der siger 83. Mors liv! Hold nu kæft, please! Den penge, han har, den er... decent, I guess. Ja, så gør det ikke. Bare tænk på det i dit hoved. Gør jeg? Ej, det er fint. Nej, altså. Hvor meget er kvalt så? 130. Liv til dødelig med gennemsnit. Holy fuck, et aim. Ulovligt aim. Den broom. Broom, broom. Til. Hvad er der? Man tager ikke forhold dem, med byen, vel? Ah, okay. Holy fuck. Anton, thank you for the prime sub, bro. I appreciate it. Altså, hvorfor? Han er bare den bedste, han er. Det er ikke engang sjovt.
Holy fuck. Crazyx with the primes up as well, bro. Appreciate it. Appreciate it, bro. Bro, yes. Bro, I swear the broomstick is so ass, bro. I don't know. Oh my. Oh my god. Oh my fucking god. Cancel me. Yeah. Must do. Prime fucking, jeg ved ikke hvad, altså. GG, go next week. Yeah, but I'm the worst today. It's actually over. Jeg har ikke varmet op, nej. Det er første, jeg spiller der. Nice, bro. Hell no. Oh my god. Bro, how is this fucking possible? Hell no.
What the fuck? Yo, hello? What the fuck? Is bro okay? Alright. Alright, buddy. Okay. GG's! Let's fucking go! Nice! Nice! Thank you.
Vi ses i morgen, så.